Engene, for om lidt kan du se Robert De Niro og Billy Crystal brillere i komedien Familieterapi. Og Arnold Schwarzenegger som gravid i en af de andre 90'er-klassikere, Junior, det er 11:45. I morgen bliver der bokset i Brøndbyhallen. Vi går direkte på kl. 20. Som sagt, film om lidt, komedieklassikeren Familieterapi. TV3 Plus præsenterer Nordic Fight Night. Vicky Nielsen. Patrick Nielsen. Og Rudi Markussen i WBA VM-titelkamp mod Brian McGee. Nordic Fight Night. I morgen fra kl. 20. Direkte på TV3 Plus. Please tell me Sandy's here. Don't worry, he's here. And we're back. Together. He told me he loves me, he's sorry, and I'm the only girl for him. You know, since we're all here, and we're all horny, I don't know what went wrong. Well, proposing the three-way was bad. Starting without us was worse. Finishing in the hallway was the nail in the coffin. Se helt nye afsnit af How I Met Your Mother mandag fra kl. 20 på TV3 Plus. Wow! Camilla har leveret en zebra. Nu hviler det på mine skuldre og får det her til at smage godt. Det er som om man fuldstændig glemmer, man var træt. Den tog lige klunkerne. Det er lige før, det bliver for spændende. Kan man nå at nedlægge en enkelt en af dem? Vil jeg gøre for søde? Det vildeste måltid. Snigpremiere 4. marts på TV3. Udvalg til discountpris i Fakta. På søndag og kun søndag, hvor næsten alle Fakta-butikker holder åbent, har vi en kasse dansk pilsner for kun 59 kroner. Fra på søndag kan du også få 5 poser minirisk økologiske skruer eller spaghetti for kun 30 kroner. Med Faktas app har du altid den aktuelle tilbudsavis lige ved hånden. Fakta, det er sund fornuft. Tidligere var rengøring af store overflader badeværelset lidt besværligt. Der var brug for nytænkning. Ny Silly Bang Active Foam. Spray lidt på, lad det virke og skyl efter. Lad os se det i virkeligheden. Skal vi? Se, skummet dækker perfekt og bliver endda siddende på klinkerne. Fjerner det også sæberester? Utroligt! Hej hej! Du er velkommen tilbage. Bang! Og snavset er væk. Hvor finder du styrke til at lykkes? Med alt det du vil. Og alt det du skal. Uanset hvad du drømmer om, så er målet det at nå med lidt hjælp. Vil du være bedre til noget? Eller måske være den bedste i verden? AXA giver dig styrke til at lykkes. I Føtex kan vi godt lide, når noget er lækkert. Og vi kan også godt lide alt det andet, du lige står og mangler, især når det er billigt. For eksempel luksusgrønt, frit valg 8,95, kun på søndag. Føtex. Vi gør mere for søndagen. Vores bøffer består af én eneste ting. 100% rent, saftigt oksekød. Helt uden tilsætningsstoffer. Vi steger kødet præcis som det er, direkte på grillen. Det eneste vi behøver at tilsætte, er en smule salt og peber. Presset kan blive for stort for selv en mafia-gangster, og det skulle resten af familien nødigt opdage. Så han må en tur i terapi. Det er en rigtig god omgang underholdning, det her. Robert De Niro og Billy Crystal i komedieklassikeren Familieterapi. Programmet præsenteres af